Vi kommer ind i det nye år, derfor er der rigtig mange, der har et nytårsforsæt med at vil tabe sig, eller generelt bare har et ønske om at tabe sig. Derfor så skal vi i dag lave det bedste måltid til, hvis man gerne vil tabe sig eller begynde på træning. Så lad os komme gang med det. Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal lave nogle kartofler i ovnen. Fordi når man laver sådan her måltid, så er det utrolig vigtigt, at man kigger på det, der hedder makroer. Blandt andet så ligger makrofordelingen der på måltid 195 gram protein, 195 gram kulhydrat og så 45% fedt. Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal i gang med vores kartofler, som egentlig kommer til at være det, der bidrager med, hvad kan man sige, kulhydraten til vores måltid, ligesom hvis man spiser brød til. Så det første, vi gør, det er egentlig, at vi lige starter med at tænde ovnen på 200 grader. Og nu er ovnen sat på 200 grader, så nu skal vi egentlig i gang med at skære vores kartofler ind om bordet. Og som jeg kom ind på før, så er makrofordelingen det vigtigste, når man skal tabe sig i forbindelse med sin kost. Og makrofordelingen, det er sammensætningen mellem kulhydrat, fedt og protein, som vi så her førhen i måltidet, hvor meget det havde. Og det regulerer jo lidt alt efter, hvor meget man putter i. Det her, det er til én person, det er beregnet. Og man siger jo, at et menneske, en mand, skal have 2.800 kalorier om dagen. Og det vil altså sige, at hvis man spiser det her måltid, som der har 580 kalorier i det hele, lad os sige tre gange om dagen, så indtager du 1.500 kalorier om dagen. Og hvis du runder det op, så taber du faktisk næsten 2-3 kilo på en måned af at indtage det her, hvis du får dit kalorieunderskud. Man skal så også sige, at det afhænger jo alt efter, hvor meget motion du dyrker og hvilken kropsform du er i. Men det burde nogenlunde hænge sådan her sammen, hvis man er ligesom skruet sådan sammen. Vi tager lige nogle kartofler her og skærer dem i nogle både. Dem skal vi have til. Så lad os få gjort det. Og grunden til, at jeg egentlig laver det, er på grund af, at der som sagt er utrolig mange her i forbindelse med januar, som der begynder på et vægttabsforløb. Eller så kan det også være, hvis man bare helt generelt synes, at et vægttabsforløb, det kunne være interessant eller spændende. Og hvis man selv sidder derude og tænker, hey, jeg har faktisk også en idé til, hvad du kunne lave som et koncept, et eller andet, så smid det endelig ned i kommentarfeltet en ret. Det vil altså være mega fedt, så skal jeg nok lige få kigget på det og få det lavet en gang. Og der er altså nogle ting, vi kommer til at spare på i det her måltid. For eksempel så vil jeg jo altid krydre sådan nogle ovenkartofler her med olie. Og det kommer vi ikke til, på grund af, at vi skal helst undgå så store mængder af fedtstof som muligt. Man kan også godt, hvis man vil være fuldt besparsomlig, lige spraye sin pande med sådan noget spraysmør. Så det synes jeg ikke om. Så heller bare kan jeg sige, at det er lidt mere fedt i. Og så smide noget almindelig olie ved. Jeg synes stadig, at man skal have lov til at få noget ordentligt mad, og få noget mad, som der ikke er helt hen i hampen. Så det er altså derfor, at vi også laver dagens måltid. Så er alle kartoflerne blevet skåret, så nu skal vi egentlig bare have dem hen i en skål. Smider vi dem ned. Og så kan man egentlig godt krydre, hvad man vil. Altså krydderier, det tilføjer jeg alligevel ikke. Det store i forhold til, hvis man skal tabe sig. Så vi har også kartofler her. Og jeg tænker, at vi bruger en solid omgang peber. Noget salt og noget oregano. God omgang peber. Man kan også godt prøve at smide noget chili ved. Det kan man jo prøve at eksperimentere med. Så længe man ikke tænker over noget, der ligesom giver mega meget fedt. Så smider vi noget oregano ved. Og normalt så vil jeg nok anvende olie. Men vi kan godt gøre det sådan her, hvis det skal være lidt mere fedtvenligt. Så tager vi vores kartofler ud med dem. Så skal de bare ind i ovnen en halv time cirka. Så putte de gerne få noget lækker skorp. Og smage utrolig godt med noget lækker krydderi. Så lad os smide dem ind i ovnen, og lad os gå videre til det næste. Det næste, vi skal i gang med, det bliver nemlig en god omgang kylling. På grund af, vi skal selvfølgelig have en kyllingebryst her til vores lækre. Og jeg ville foretrække, at man købte dem uden lage, altså at der er blevet sprøjtet væske eller vand ind i det, for at gøre det mere, for at gøre kyllingebrystet større. Det vil jeg anbefale, at man købte det uden. På grund af, så bliver det altså helt klart en bedre kylling, synes jeg i hvert fald. Så lad os få ærmerne op, nu vi skal i gang med kyllingen. Kyllingen på spækbrættet. Og du kan godt stege det som et helt bryst. Jeg tror sgu, vi skal have nogle strimler, så føler man, at man får lidt mere ud af den her ret her. Jeg tror, det er sådan en farmor-ting med. Det er i hvert fald sådan noget, jeg og min farmor altid gør med, at ligesom hvis du skal have en kage, så er det bare federe at spise en kage, der er skåret ud i fire stykker. På grund af, altså, så kan man ligesom sådan beslutte sig lidt undervejs, og man føler ligesom, man får lidt mere for det. Altså ud af den her kage. Og jeg tror lidt, jeg har det på samme måde med kylling. Altså man føler bare, der er lidt mere i sin kyllingebryst, når man skærer ud i syv stykker. Og så er det egentlig færdigt. Så skal det egentlig over på panden og få stegt. Og imens vi lige steger det på panden, så tænker jeg, at vi går i gang med vores salat. Men lad os komme hen til panden, for det krydder med salt og peber, noget olie, og så er vi flyvende. Så finder vi lige en pande frem til vores lækre kylling her. Og man kan som sagt godt skære lidt ned på olien, bruge noget fedtstof i stedet. Men jeg synes bare, at det der fedtstof, det virker som noget træls noget. Så hellere bare smide en god omgang olivenolie på, så kan man måske skrue lidt ned for det. Så noget kylling her. Så lægger vi kyllingestykkerne på lige så stille.
Og så er vi egentlig flyvende. Giv den bare lige lov at stå lidt på hver side. Og når den så kan slippe panden, så rører vi lige rundt i det, så det bliver helt perfekt. Og imens at det her det står og steger og hygger sig, så tænker jeg, at vi kan gå i gang med vores lækre salat. Så lad os gå over og få kigge på den mens. Og man kan ikke købe lidt af hvert til sin salat her. Og man kan også godt lave lidt forskelligt. Jeg tænker bare, at vi kører en helt klassisk. Nogle vil kalde det en kedelig salat. Vi har noget hjertesalat, og vi har nogle gulerødder, og vi har nogle tomater. Det er godt, da vi tager vores hjertesalat her. Så plukker vi lige så stille, imens kyllingen står om og steger. Og til vores salat her, der laver vi nogle lækre tomater, så dem skyller vi lige en gang. Og der kan man også godt bruge lidt af hvert. Altså jeg har bare købt nogle almindelige chai-tomater, rundt det småt, og det giver mening. Og det skal siges, at trods det her, det er jo egentlig også et træningsmåltid, så er det også et utroligt nemt måltid. Grund af, at sådan nogle træningsmåltider ofte er forholdsvis simple. Det består af noget salat, og der består af nogle ovenkartofler og kylling, der skal steges. Så det er jo ikke super meget arbejde, det kræver at lave. Men det er nemt, det er hurtigt, altså man kan vel lave det her måltid på en 20-30 minutter. Så kan man bruge lidt af hver dressing. Og et lille tip derude, hvis nu man føler en skærbræt ligesom her, det bare står og flyver rundt. Så tag endelig, hvis bordet allerede er vort i forvejen, en omgang toiletpapir. Skærbræt ovenpå. Så flyver det ikke på samme måde rundt. Det er altså genialt. Det næste, jeg bruger, det bliver nogle gulerødder. Og der, altså man kan, der er mange måder at skralde sig gulerødder på. Der er nogen, der gør sådan her, hvor de tager det hele på en gang. Nogen, der skralder den her vej. Og så, altså jeg har altid bare gjort sådan her, lige tage den hurtigt den ene side. Og så skift, og så tage den anden side. Og jeg tænker egentlig, at vi anvender som dressing til den her en god oliven, lavet på den sorte oliven, købt i Frankrig. Og det er bare lige en lille chat. Så rører vi det ud. Rund, det tror jeg faktisk vil smage afsindigt godt også. Men jeg tror en god chat olie, det kan et eller andet. Så skal vi egentlig bare vente på kartoflerne og kyllingen, og så skal vi have serveret. Mens så lad os få ryddet op. Så er alt maden egentlig klar til, at vi skal få den anrettet, så vi smider noget kylling på. Tager vi noget af vores lækre salat, krydder noget olie. Det er meget simpelt salat, men altså, det er jo træningsmad. Det skal jo også gerne være lidt simpelt. Nogle af kartoflerne her skåret i tern. Jeg tror faktisk også godt, man kunne skære med både. Det skal ikke være det. Og så er det hele egentlig klar. Så lad os komme hen og få smagt på det. Så er det tid til, at vi skal smage på hele vores måltid, så lad os komme i gang med det. Jeg tænker, at vi starter ud med den solide kylling her. Jeg vil sige, at det er et måltid, jeg forestiller mig mætter utroligt godt, i og med, at man får noget fra kartoflerne, man får noget lækker fra kyllingen, og man får noget lækker fra salaten. Jeg synes, at der kunne godt mangle noget mere dressing, noget, der vil give noget mere fylde, men jeg er også bange for, at det samtidig bliver for fedtet. 7 ud af 10. Og så vil jeg sige tusind tak for at se med på dagens video. Sæt super meget pris på. Husk lige at smide et like, smide subscribe, det støtter utroligt meget. Og så ses vi ellers bare igen i næste video. Adios!